Hej med jer, mit navn er Rasmus Andersen. I den her videoguide vil jeg vise, hvordan I får styr på signatur i mailen Outlook 2010. Først går vi op og siger ny e-mail ved at trykke der. Alt efter hvor hurtigt systemet er, kommer den. Prøv igen. Så går vi over i signatur, den ligger lige her. Og her der kan man se mine forskellige signaturer. Jeg har tre forskellige, og det er måske lidt for meget. Det må man selv styre sig på. Jeg bruger den, der hedder Rasmus Andersen, og jeg har også en intern. Den interne sletter jeg lige, fordi jeg synes bare, jeg bruger den samme. Og signaturen, den lader jeg lige stå. Herovre i siden kan man se, hvad det er, fordi man bruger. Når jeg laver nye meddelelser, så bruger jeg den, der hedder Rasmus Andersen. Det er den der signatur, eller jeg kan vælge den anden. Jeg kan også gøre det, når jeg svarer. Her der kan man se, at jeg har skrevet et stort M i IT-medarbejder. Så prøver jeg lige at fjerne det. Så laver jeg et lille M. Og så går jeg op og trykker gem. Og så siger jeg OK. Så skal man lige lukke det ned, før den nye opdatering er der. Så det krydser jeg lige ned, og så laver jeg en ny e-mail. Og så kan man se ændringen. Sådan kan man nemt lige ændre i sin signatur. Og man kan se dem herovre. Man kan selvfølgelig, I kan selv lege lidt med, hvad for en I vil vælge. Jeg håber, det har været en brugbar guide. God dag til jer. Hej hej.